Det kan du lige så glemme det der. Nu er det helt af helvede. Jeg tror ikke, han kan redde den. Så skal han i hvert fald til at regne noget skarpt til den anden vej nu. Han kommer der og lige så fint. Nej. Det var godt, vi var enige om det. Så skal han til at regne lidt mere nu. Det må jeg gerne, hvis jeg går panik ind, hvor kommer til at regne forkert vej. Jeg kan fortælle dig, at sidste år halvt, som var lige at køre halvt ind, der er vi to vogne efter hinanden. Bare en buggy foran, og så en hivhjul bagefter. Jeg kan jo fandme bare komme hjørnet på det til sidste år sæson. Så er det her, der er så vi ser sådan noget.